Det er meget godt klasket ind, det der. Alina Havsted. Så kan det godt være, at hun ikke rigtig kan få luft, men... Line Havsted sætter den ind. Det er meget godt hugget ind, det der, om Line Havsted. Hun har simpelthen et vidunderligt skud, selvom hun kommer og får bolden. Ny Viborg reducering. Line Havsted